Jeg forventede i dag, at jeg skulle høre en masse om de nye teknologier, som blandt andet Vand i Byer har været med til, og vi skulle lære lidt mere om det nye. Vi arbejder selv meget med regnvand og rensning af regnvand. Jeg synes, jeg fik rigtig mange flere ting med i dag, fordi der var rigtig mange spændende indlæg og andre måder at kigge det på, end det, jeg kom med og mine erfaringer og sådan noget. Så det gav en rigtig god også diskussion undervejs, som var med til at ligesom få bedre kendskab til teknologier, som vi ellers ikke arbejder med, men som vi kan se, kan indarbejdes i enten kombination eller alene i nogle af de projekter, vi arbejder med. Perspektiverne for dagen i dag er selvfølgelig rigtig mange. Der kommer mange gode input, og jeg tror, det at dynamikken omkring mange forskellige indgangsvinkler gør, at vi godt kan arbejde videre med nogle af de her ting. Så der er stadigvæk masser at lave for Vand i Byer, som er med til at skabe det forum, for at mange forskellige idéer kan samles og blive endnu skarpere på de løsninger, vi arbejder med fremover.